Louise, fortæl det sidste. Fuck dig, Belinda. Hallo, er der ikke noget af den der spand? Det var bare det derude. Det var det bedste afsnit. Hallo? Ej, hallo. Er der noget af den der, så skal I vente den op. Nej, det er ikke noget. Det er bare det. Det var så sjovt. Det var det bedste afsnit. Nej, tak. Det skulle du altså ikke have gjort. Ja, ja! Jeg har lige præcis sådan en siger. Jeg har ondt i hovedet, hvis I godt det. Ja, jeg har ret. Det skulle være mærkeligt, hvis du ikke havde. Det har jeg altså. Jeg tror det. Det er godt, hvor meget det er vand. Jeg spiste